Hej, jeg hedder Lukas. Vi har haft studieretningsuge, mig og min gruppe 3, som er Martin, Julie og Christian. Og vi har haft fysik, kemi og matematik. Og der har vi bare lært en helt vildt masse. Go! 23,6 grader. Tryk på 102,82 ved styretemperatur. Perfekt. Der er sådan noget. Hvad sker der nu, Asger? Jo. Der sker, at vi køler kolden og dernede i sådan noget isvand. Og vi skal måle trykket af graderne dernede. Ja, der er Julie. 2,8. Hey, det bliver lavere. Ja, sjovt nok. Okay, done. Ikke op på det der nu. Den faktisk ikke. Hvad sker der? Ja. Vi har så, vores konklusion er, at vi har fundet ud af, at jo varmere det er, jo højere er trykket, og jo koldere det er, jo lavere er trykket. Og så ved at sætte tallene ind i Logger Pro, kan vi se, at det nulpunktet, det ligger ved minus 347. Det er så langt fra, men der er rigtig mange andre grupper, der har fået endnu dårligere resultater. Så Erik kan have sagt, at det er fint, det vi har gjort. Her kan vi. Ja, vi skal så udregne RMSE, som er et tal, der skal være så tæt på 0 som muligt, som viser, om hvor lineær vores funktion er. Og det gør vi ved at tage nogle punkter og finde ud af, hvor langt fra de er fra en anden funktion. Vi har 5 punkter, som vi skal tage i 18 alle sammen, som giver følgende tal 0, 1, 9, 4, 9. Og summen af det er 23, og det skal så dividere med 5 for at finde gennemsnittet, som så er 4,6. Og det skal vi så tage kvadratroden af, fordi vi har taget det tallene i anden forrige hen, som så giver 2,14, som er rimelig langt væk fra 0, men ja, alt er relativt. Bluebirds fly and the dream that you did to why can't I someday wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Her er et eksempel på en lineær model, hvor at jo mere protein der er i, jo højere bliver absorbansen, og det er så en proportional stigning i. Og her er der så et billede af stigningen. Her er et eksempel på en ikke-lineær ligning, for der er jo umiddelbart ikke noget system i, hvordan x og y hænger sammen. Y det vokser meget mere, når x bare stiger en smule, og ligningen hedder så y er lige a gange x opløftet benene. Og det er så, her har vi så et eksempel på den ikke-proportionale ligning. Nu har vi så vist nogle af de ting, vi har lavet i denne uge, og vi har ikke vist så meget matematik, men det meste vi har brugt matematik til i denne uge, det er bare at lave vores udregninger i kemi og fysik og nogle matematiske modeller, især mange ligninger og sådan noget. Så ja, det meste vi har lavet i matematik. Og det er så vores afslutning på vores gode film og en fantastisk god uge inden efterårsferien.